at sige en anden ting fra krigen, det var så, at Egon boede i 105, og i 103 der boede der en fyr, der hed Albert. Han var lidt ældre end vi andre, og så havde han en luftpistol. Og det var det var jo så... Det var åbenbart, der var kommet til, det var et tidspunkt i krigen, ikke? Ja, det var det nemlig. Og så var det så, jeg sagde, at han nævnt nogen, hvordan vi brugte skoven og så videre. Og der havde jeg brugt ordet knægte, og så siger jeg, når jeg siger knægtet, så havde jeg en legekammerat, der hed Egon, som boede i 1905. Og vi var sådan uadskillelige hele barndommen igennem. Og i 103, der boede der en, der Albert, som var en 3-4 år ældre end vi andre. Og han havde en luftpistol. Og når tyskerne havde øvelse nede i skoven og i Skørtesøen, der havde de gummibåde, så var det jo en stor fornøjelse, når ham og have sin luftpistol med dernede. Og så skød han en gummibåd, og på et tidspunkt var der så øvelse dernede, og så skød han en gummibåd, hvor der sad nogen i. Ikke? Og så løb vi jo. Og vi så ikke, hvad der skete ud over gummibåden eksploderede, eller at luften fiste ud af den. Og så løb vi op i kælderen til ham i 103, Albert. Og vi turde sgu ikke komme ud, for vi sad nede i 3 timer i den der kælder, og vi turde overhovedet ikke komme op for de der tyskere. Nu var det ikke så slemt, for de skød altid med gummikugler dengang, altså når de havde øvelse. Og det var tit, at de lå på hver sin side af vejen og skød mod hinanden, sådan, altså med de der gummikugler. Og så kom vi så til min far, som har været ansat på gasværket og havde tilladelse til at færdes ude på en nat og dag, fordi han havde skiftehold. Han måtte gå både under luftalarm og spærretid. Jeg skal ikke læse, hvad jeg selv har skrevet. Men ja, det vil så sige, det var så under krigen der var han jo så sad nede på gasværket der om natten i deres vagter og lavede springsatser, og det var hovedsageligt til jernbanesabotage, hvor man skulle have sådan en springsats for at få krudtet til at eksplodere. Og det lavede de på den måde, at de der hesteskraldevogne, som kørte, der havde de fra det englænderne smed ned, der var så nogen, der afleverede det til en skraldemand et sted og lagde det ind i det der skraldevogne, og så kørte de ned til forbrændingsanstalten, der lå sammen med gasværket, og der hentede man så de der ting ud og sendte dem samme vej tilbage til dem, der var ude og sabotere. Og det er der noget, jeg har fortalt, fordi det var ikke noget, jeg vidste. Altså det der var helt stort, hvor jeg fik skæld ud, jeg har aldrig vidst, hvorfor jeg fik skæld ud af min mor, det var fordi vi i vinduet havde stået en flagstang. Og der var flaget, sådan en flagstang på en halvmeters højde, og der var flaget altid på helt sådan et hvidt splitflag. Og når vi så havde knejder, så er lege på gulvet eller sådan noget, så hentede vi det flag ned og lege med, og så fik vi altså skib af min mor. Og det var selvfølgelig fordi, og det vidste vi jo ikke dengang, og det er først efter krigen, vi fik det at vide, at det var fordi, at når hun fjernede flaget, så skulle han gå forbi, og uden at gå ind. Fordi der var stadig hele tiden fare for, så det var sådan et signal, ligesom man havde i Ribe og så videre med det der, når man var ude at sejle, ikke, så var der fri bane til damen. Det var lidt i samme stil her. Så når flaget var på halv, så var der fare på færden, og når flagstangen var væk, så skulle han bare gå forbi, som om han overhovedet kendte dem derinde. Og i 43, der var det Egon og jeg medlem af Skovbakken, og vi spillede fodbold, og det hed Babyholdet. Det var ikke særlig inspirerende navn. Og vi havde Tage Persen som træner.
Og da Rigsvangen Stadion var taget af besat af tyskerne, så spillede vi op på den gamle bane, som på det tidspunkt ikke var bebygget. Altså det var der i 43, der blev først bygget i 44 og 45. Og det var en gammel idrætsbane, hvor Skovbakken startede. Altså det var ikke en fuld fodboldsbane, men det var ligegyldigt for. Vi spillede babyhold, så det var ikke noget problem. Så første gang vi spillede rigtig fodbold på en fodboldsbane, det var i 45 efter at Skovbakken kom tilbage. Der lå en gård ude på Greinevej mellem Rigsvangens og Sværdsvej. Der købte vi spandemælk. Der gik vi ud med vores spand og fik fyldt op. Og den blev så nedlagt også i cirka 44. Så gik vi ned i Pedersramsgade. Der var også en hvor man hentede spandemælk i den øverste del af Pedersramsgade. Den 4. maj husker jeg tydeligt. Det største indtryk, der blev gjort på mig, det var det der med lys ude. Jeg har aldrig kunne huske, at der havde været lys ude. Og den 4. maj om aftenen, så var de der rækkehus, der lå hen på Greinevej mellem Rigsvangens og der ligger langs Moringaen der. De havde sådan udvendige lamper, de har jo aldrig været tændt. Så de blev tændt den aften der. Den der stribelys, jeg kan se den for mig nu, at man i hele taget måtte tænde lys om aftenen, ikke? Fordi det var altid mørke, vi var rundt ude. Så var en anden oplevelse, jeg havde, det var, at jeg var sammen med min far nede på vandrehjemmet, sammen med bestyreren, der hed Danskov dengang, der viste os rundt. Og væggene var malet til med store billeder af Hitler, altså enormt, altså store, op i den kuppel, der er der, og andre billeder af tyske soldater. Og de er malet over nu. Jeg tænker, de sidder der ved malingen. Og jeg begyndte jo i skolen i 44, i Skovskolen, og om efteråret måtte vi forlade skolen igen. Og da tyske flygtninge kom ind og blev indkvarteret der. Og så om efteråret der var sådan en kaotisk periode, hvor jeg gik i skole i Britannia og i fødselsøbelsens kælder. Og så i første klasse gik jeg op i Villa Marienlund, som lå deroppe. Det var de der terneinstitutter, som var kommet op. Men der gik vi altså i skole op, og der blev bygget nogle barakker udenfor, hvor vi gik i skole i. Og i anden klasse, der gik jeg i Christianskirkens krypt. Der var kun krypten, der var ingen bygning ovenpå. Så efter sommerferien der i 45, eller efteråret i 45, der kom vi tilbage til skolen. Og hjemme, ja, der gik jeg jo tidligt, der med at spille fodbold i våren. Og det var jo så de der, på det tidspunkt, Skovbakke folk, og så Magnussen, han boede ovenpå ved Everne. Og så var Karl Rød, som var flyttet ned til os i husene også. Det var så den, vi kendte fra det første hold, som var Skovbakke på det tidspunkt. Og det gjorde jo indtil 48, og så var det jo sådan en helt andet, fordi der var der jo Olympiade, og der var det Ejke Nielsen og Kaj Lundberg. Der var dem, vi selvfølgelig var, når vi stod der. Jeg vil sige, Rigskov var jo så vores rigtige legeplads. Vi byggede ude og badede på den permanent og løb på Skøjtesøen. Og så var der også bander. Der var Rigsvangen havde en, og Marienlund også havde en bande, og så var der Hertz-Rolskær-banden. Det var det, man kaldte Trøjborg nede. Og jeg kan huske optagelsesprøven, den var lidt barsk, fordi det var nede bag ved Skovfodhuset, under den, der hedder Marienlundsvej. Der ligger et rør, og det er sådan cirka på den her størrelse her. Og det var optagelsesprøven, det var kravlet igennem det rør der, fra den ene side til den anden. Og det klarede vi jo så. Jeg kan huske, det var sandsko, når man var alene, men der klaustrofobi, det kom, når der var en foran og en bagved os. Man ikke kunne se hullet foran, og man ikke kunne se bagved. Og
mange gange, og der var jo vand i bunden, så man skulle jo sådan kravle op med knæerne op på, så der var ikke meget knæ tilbage i de bukser der. Nå, da jeg var 9 år, der begyndte jeg at gå med aviser, og det var stifttiden, og det var på Dronningevægsvej, ned fra det nederste af, og så op til nummer 31, og så 4 opgange hen over Rosgade, og 1 opgang ned af Gyldløvsgade. Og så var jeg med på hegnen til Søndergården der. Og som 12-årig, der begyndte jeg, til jeg var 15 år, der var jeg boet over i Brugsen på Marienholmsvej, hos uddeler Holger Jensen. Og der hentede man varen ned på FDB, ned på Vesterbro Torv. Så det første jeg kom med, jeg mødte der kl. 2:30, det var at tage langdøren og køre ned på Vesterbro Torv og fylde op med varer, og så køre tilbage derefter fra min første ud til kunderne. Og det var hovedsageligt rigsvagnskunder og så kvarteret omkring der, fordi Tonskeskader, så ved de havde jo regnbus dernede. Den var lige så gammel jo. Ja, næsten lige så gammel, fordi afdeling 2 blev bygget ganske få år efter afdeling 1. Og så kom vi ikke så meget ned på Trøjborg, fordi det var lidt af en omvej for mig. Når jeg skulle i skole, så var det udenom Trøjborg, og jeg skulle i skoven, var det udenom Trøjborg. Jeg skulle arbejde nær Dronningevægsvej gennem byen, helt ud fra Frederiksberg. Så det var ikke meget, jeg kom på Trøjborg, men der var selvfølgelig de der forretninger, som man kendte, og som især under krigen, for at få nogle varer, skulle man sådan være gode venner med dem. Ikke? Og jeg husker min mor, hun havde Viggo Christensen der i Kødehjørnet, og der var altid varmt leverpostej også, og hvad det nu ellers. Og så var der også gartneren derovre på den anden side, hvad også han hed, så den kan jeg huske. Toft. Ja, Tofte, ja, det er rigtigt. Hvor jeg også gik i skole med nogle af hans børn. Og så senere blev han gift igen og fik med Karin, og så fik han nogle flere børn, men han var noget ældre end hende. Som legetøjsforretning, der var jo ikke nogen legetøjsforretninger i Tonskersgade, så derfor var der på Dronningevægsvej, der lå billig legetøj, som det hed, og den lå ved Tømmergårdens indgang der fra Dronningevægsvej.